Hvor mange danske virksomheder bruger faktisk AI, og hvad bruger de det til? Det og andre spørgsmål, det beskriver Digitaliseringsstyrelsen i en rapport fra marts 2025. Jeg har læst rapporten, ja, hele rapporten, og ikke fået en sprogmodel til at bare opsummere indholdet. Rapporten, den ser således ud, og den er tilgængelig på Digitaliseringsstyrelsens hjemmeside. Lad os starte med at se på den sammenfatning, de har skrevet, hvor de opsummerer, hvad de beskriver i rapporten. De har kigget på AI-anvendelse i danske virksomheder, og det er virksomheder med mindst 10 ansatte. Og de konkluderer, baseret på data indsamlet af Danmarks Statistik, at knap 30% af de danske virksomheder anvender AI. Og Danmark er nummer 1 i EU målt på antallet af virksomheder, som anvender AI i både 2023 og 2024. De konkluderer, at AI anvendes ofte til kundevendte og administrative funktioner, og 7 ud af 10 virksomheder oplever en effektivisering af arbejdsgangen ved brug af AI, og hver anden oplever forbedringer i produkter, services og ydelser. Og derudover giver generativ AI også i særlig grad bedre beslutningsgrundlag for virksomhederne. Og sidst, virksomheder, som ikke anvender AI, de begrunder det oftest med mangel på relevant viden og erfaring, samt overvejelser om overholdelse af regler om databeskyttelse af privatliv, snarere end tekniske og økonomiske begrænsninger. I rapporten, der oplister de her resultater i nogle diagrammer, så lad os dykke ned i dem og se på dem lidt dybere. Men først, som der står her, så de her resultater, de er baseret på spørgeskemaer fra 4.139 virksomheder, som har mindst 10 fuldtidsansatte. Og de her virksomheder, de har besvaret spørgeskemaet i perioden 15. januar 24 til 24. juli 24. Lad os se på det første diagram. Og det er altså det beskriver altså andelen af virksomheder, som bruger AI. Og som der stod i sammenfatningen, så er det altså 27,6, der faktisk anvender AI, og 72,4%, der ikke anvender AI. Så det er altså stadigvæk langt størstedelen af danske virksomheder, som ikke anvender AI. Og det er jo, der kan man sige, der kan de have noget at indhente. Men faktisk så er Danmark i EU et land, som har den største grad af anvendelse af AI i virksomhederne. Så vi kan se her, så er Danmark hernede, hvor vi har de 27,6%, og så har vi de øvrige EU-lande. Og som vi kan se, så er Danmark faktisk i top, og på gennemsnitlig plan, så er det kun 13,5% af EU-virksomhederne, som anvender AI. Så på den måde, så er Danmark et føringsland. Så de andre lande har endnu mere arbejde at gøre i forhold til at få indarbejdet AI i deres arbejdsprocesser. Og her kan vi se en beskrivelse af andelen af virksomheder, som anvender AI fordelt på branche. Og her kan vi se, at der er meget forskel på, hvilken branche de danske virksomheder arbejder indenfor, og i hvor høj grad de anvender AI. Så vi kan se, så er det langt størst i information og kommunikation. Det kan fx være IT-virksomheder, så det giver jo god mening, at de i højst grad anvender AI. Og der er det 68,3%, der bruger AI. Modsat så i byggebranchen er det kun 11,6%. Her har vi andel af virksomheder, der anvender AI fordelt på antal ansatte. Og her kan vi altså se, at det i høj grad er, jo større virksomheden er, i jo højere grad anvender de AI. I virksomheder med 250 plus ansatte er det 63,4%, der bruger AI, mens det i mindre virksomheder med mellem 10 og 49 ansatte, der er det kun 23,5%, der bruger AI. Så tendensen er altså, jo større virksomhed, jo større grad af brug af AI. Og her kan vi se,
hvad virksomhederne så faktisk bruger AI til. Og her kan vi se, at det virksomhederne i højst grad bruger AI til, er til at analysere tekst og til at producere skreven tekst eller talsprog. Og det, som de bruger det mindst til, det er autonome maskiner, som for eksempel robotter. Så det her tyder på, at det er mest af sprogmodeller, der bliver brugt, modsat andre former for kunstig intelligens. Og her kan vi se, at virksomheder, der i forvejen har en høj digitaliseringsgrad, i højere grad anvender AI end virksomheder med lav digitaliseringsgrad. Og det giver jo meget god mening, at dem, som kommer fra et godt udgangspunkt i forhold til andre former for digitalisering, de er foran i forhold til at adoptere AI, begynder at anvende det i deres virksomhed. Her kan vi se en fordeling af, hvordan virksomheder har anskaffet sig AI. Og som vi kan se, så er det i højst grad standard software, som de danske virksomheder anskaffer sig. Så det er for eksempel standard software, som er indkøbt og klar til brug lige med det samme, altså sådan off the shelf. Det kunne for eksempel være ChatGPT eller Copilot. Og også meget anskaffer virksomhederne AI ved at bruge standard software, som er tilpasset af egne medarbejdere. Det kunne for eksempel være i ChatGPT, hvis man så har lavet en custom GPT for eksempel. Og i mindst grad så anskaffer virksomhederne AI, som er udviklet af egne medarbejdere. Og her kan vi se, hvorvidt virksomhederne har en IT-specialist ansat, eller om de ikke har en IT-specialist ansat, og hvad de bruger AI til. Og her der kan man se, at til analyse af tekst og produktion af skreven tekst, som er det sprogmodeller typisk anvendes til, der er der i mindre grad ansat IT-specialister. Så der er altså det er nemmere at komme i gang med end nogle af de andre måder at bruge AI på. Og her kan man se, hvilke formål, som de danske virksomheder bruger AI til. Der kan vi se, at det i højst grad bruges til markedsføring eller salg, og også meget til regnskab, kontrol eller økonomisk styring, og mindst til ting som for eksempel logistik. Og her kan vi se, hvilke gevinster, som virksomhederne oplever ved at bruge AI. Hele 69,7% de har angivet, at de oplever effektivisering af arbejdsgangen ved at bruge AI. Det er et højt tal, og det viser bare, hvor vigtigt det er for virksomheder at hoppe på det her tog og få de her gevinster ud af den her nye og teknologi, som konstant udvikler sig. Og over halvdelen beskriver, at de oplever en forbedring af deres produkt, tjeneste eller ydelse. Det er også et højt tal. Og her kan vi se, hvilke barrierer der er for virksomheder, som overvejer at bruge AI, men som ikke gør det. Og her er det 65,2% af de virksomheder, der siger, at det er manglende relevant viden og erfaring, der står i vejen for, at de begynder at bruge AI. Og næst højst kan vi se, at det overvejer sig omkring overholdelse af regler om databeskyttelse og privatliv, der står i vejen for virksomheder til at anvende AI. Så det er altså ikke økonomiske begrænsninger for eksempel. Det er simpelthen, at man mangler viden og erfaring til sådan at komme i gang og til at bruge det på en god måde. Og derudover så er det også for eksempel overvejelser, bekymringer omkring overholdelse af for eksempel GDPR. Ja, og her kan vi se, hvor stor en andel af virksomhederne, der anvender AI, som har taget stilling til ansvarlig AI-anvendelse.
Og her kan vi se, at det kun er 37%, der har taget stilling til virksomhedens brug af generativ kunstig intelligens ved for eksempel at udarbejde retningslinjer. Og det er ret foruroligende, at virksomhederne bruger AI, men ikke fortæller deres medarbejdere, hvordan og under hvilke rammer de skal anvendes. Det burde klart være et højere tal. Og her kan vi se lidt på samme måde, at der er flere, der har udarbejdet en politik om dataetik, men det er stadigvæk kun 58,2%. Og det er de virksomheder, som altså anvender AI. Så over 40% har ikke udarbejdet en sådan politik. Ja, så har derudover indeholder rapporten også en gennemgang af nogle uddrag fra nogle årsrapporter for større danske virksomheder, og hvordan de arbejder med ansvarlig AI. Men det vil jeg ikke fremhæve i den her video. Men overordnet er konklusionen, at det er meget forskelligt i forhold til, hvilken branche man er i forhold til, hvor stor en grad virksomheder bruger AI, og jo større virksomhederne er, jo større grad er der af AI-anvendelse. Og en stor del af virksomhederne, de oplever store forbedringer ved at bruge AI, f.eks. effektiviseringer og faktisk forbedringer af deres produkter. Og det, der står i vejen for, at de anvender AI, det er ofte, at virksomhederne føler, at de mangler relevant viden og erfaring i virksomheden.